Ik ben daar. Ben start. Zij is daar. Klaar. Geboren Sjiv eller Hatak, så kommer det ud. Men du må ikke kaste i jorden, og så giver du lagt. Og der er også mere. Se. Nå, er det skidt? Der er et delat på. Wow. Hvad er det? Det er bare noget for vand. Man skal putte den inde i vand. Så den bobler, eller hvad? Så kan man den farve. Okay. Thank you.
den. Nej, det er ikke crybaby. Du kunne få noget crybaby. Oh my god, en kæmpe stor diskus. Og se. En kjole. Hey, den baby krav. Tissom, hvor har du fundet den der, du har? Åh, så er det vist dig. Det har en by. Det har en ortur. Det er en ortur. Altså, at drenge, når han har en ortur. Det er en Ninja Turtle. Ikke noget. Vil du ikke have noget legetøj? Det her. Jeg mener det her. Kasper! Tjekker til mig. Det er meget bange for. Du kigger på dukken, så kommer der skæve, og så kigger der på dig med dig. Okay, så kom. Hvad er der til sødlen? Lina, Liana, Bastia, Squirtle, Wataru, Blastoy, Wataru, Blastoy. Kilitherapy, Metapod, Butterfly, Fui, Wildee, Kakuna, Beedrill, Peachy. Pidgeotto. That's the time.